forbindelse med åbent hus på Rødekro Flyveplads havde Sønderjysk Flyveklub inviteret til introdag en søndag i juni. Det er der lavet en særskilt udsendelse om, men ved samme lejlighed havde vi en samtale med formanden Jørgen Korsgaard, som fortæller lidt om klubbens historie, sin egen lidenskab for flyvning og lidt om de udfordringer, klubben er stillet overfor i forbindelse med flyvepladsens eksistens. Du har været formand hernede i flyveklubben, Sønderjysk Flyveklub, ja. I Røde Kro i 4 år. Ja. Hvad var egentlig din begrundelse til at komme her? Du bor jo slet ikke her i det her område. Nej, jeg bor lige syd for grænsen, og dernede har jeg arbejdet i rigtig mange år. Men jeg har været modelflyver i 50 år. Og så var der nogen, der lokkede mig til at starte på svæveflyvning. Mm-hmm. Og så havde jeg så valgt imellem at melde mig ind i flyveklub i Flensborg. Men så kom jeg til at tænke på alle det her vanskelige teori inden for vores svæveflyvning. Det ville nok alligevel være bedre, hvis jeg startede i Danmark. Du lærte det på dansk? Ja, og så kom jeg herud. Ja, og så er du blevet fanget, ja, af det? Ja, og nu kan jeg slet ikke lave andet. Nej, det er et must, og det er gået i blod, ligesom når man er i cirkus og sådan noget. Også i den grad? Ja. Ja. Jeg kan simpelthen ikke få nok på, forstå på det, men jeg flyver ofte fra Røde Kro, men også fra Viborg. Ja. Ja. Så jeg melder mig 2 klubber. Ja. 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 Den her flyveklub, den er jo 30-40 år gammel, er den ikke det? Nej, den startede på Als i slutningen af 50'erne. Okay. Og så flyttede de til Frøslev. Ja. Hvor de fløj ved siden af den store eksercerplads, der var dernede. Der har været en kaserne i Frøslev. Ja. Og i 1970, så flyttede de her ud til Røde Kro. Det er det, jeg har hørt. Ja. Det er det, jeg har hørt. Og der har det, ja, så været siden. Ja. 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 Men det hedder jo også Sønderjysk Flyveklub. Lige præcis. Og der er ikke andre steder hernede i Sønderjylland, hvor man har svæveflyveklub. Jo, vi har så faktisk en klub her 12-15 kilometer herfra i Skrydstrup. Inde på den militære flyvestation, der er også en svæveflyveklub. Okay. Ja. Ja. Og dem har vi lidt at gøre med. Vi laver fælles teori, vi laver fælles temaaftener, ja, og sådan noget. Ja. Og nu her for nylig har vi haft et fly udstillet nede på Dyrskuepladsen, hvor vi har, ja, har reklameret for begge klubber. Ja. Og det har man fået lidt, hvad kan man sige, om at mærke, at I har været med på Dyrskue, fordi jeg kan forstå, at der har været flere mennesker, som har købt noget dernede på Dyrskue, ja, eller, ja, tage imod et eller andet dernede. Ja, vi delte jo sådan, vi delte sådan nogle ja, eller håndsedler ud, ja, hvor der stod, at den 9. juni, så havde vi en introduktionsdag, hvor folk kunne komme ud og blive pilot for en dag, ja, og prøve at flyve i rigtig svævefly, og så i en motorsvæver. Ja. Det var en hel del, der har taget imod. Ja. Ja. Men, nu har vi jo været her med hele dagen også, så ja, vi har fulgt med. Set, hvor mange der egentlig har været. Hvordan er du som formand? Er du godt tilfreds med den søgning, der har været? Ja, det er jo, fordi det er tilsyneladende svært i disse år at få folk til at interessere sig for flyvning. Der er jo 117 andre ting, man kan interessere sig for. Og der er en del sportsgrene, der har stor tilbagegang. Jeg så, at sejlsport har stor tilbagegang. Sjælland Rundt har vist kun 22 både, der sejler rundt nu her. Og de har været op på 100 eller, ja, sådan måske. Ja, helt vildt. Ja. Ja. Så, men vi har fået 3 nye elever i år. Ja. Og så håber vi på et par stykker mere af dem, der har været med i dag. Ja. Men det vil jo vise sig. Det kan vi jo ikke sige med, nej, sikkerhed. Nej. Men det går måske sådan lidt i ja, bølger, hvad der er inde. Ja. Fordi det er jo ikke dyrt i forhold til så mange andre ting. Altså, det ligger på linje med at gå på jagt og golf og, ja, det tror jeg da. Ja. Og sådan noget på, ja, det niveau, det er. Ja. Ja. Jeg tror faktisk, det er meget dyrere at gå til ridning og have egen hest og sådan noget, end at flyve svævefly. Ja, og I har fælles materiel herude. Ja, men der er også en del, der har hvad hedder det, private fly, ja, hvor jeg selv har et fly sammen med en kollega, ja, og det betyder så, at udgifterne er halveret. Ja, og så er der en anden fordel, som også er meget vigtig, ikke? Og det er jo, at man kan altid komme ud og flyve, men ja, ja, kan vente. Ja, nej, det er rigtigt. Nej. Og hvad hedder det, 2 mand passer fint, fordi som regel, når den ene ikke kan, så kan den anden. Jeg har også prøvet at være med i 3, men så skulle vi til at lave sådan en større plan om, hvem der skulle flyve. Ja, nemlig. Ja. Ja.
Ja. Men det var så introduktionsdagen, men ellers er det jo også åbent hver weekend, så vi det der læst på skiltet herude. Ja. På gavlen, der står der noget med at blive pilot for en dag. Og hvordan foregår det så? Jamen altså, det møder man bare op, eller hvad? Ja, altså, man møder altså vi flyver lørdag og søndag. Ja. Og lørdag har vi specielt skoleflyvning, og der møder man klokken 9, ja. og så kan man få en prøvetur, eller blive prøvemedlem, som vi kalder det. Og så kan man jo så se, om det er noget for vedkommende at blive pilot. Ja. Fordi vi kalder os jo piloter, det er jo ikke helt legetøj, det vi flyver rundt med. Nej, det er det ikke, for sådan en svæveflyve, hvad koster den? Ja, det er fra, en af de unge mennesker har købt en til 50.000, okay. den er så, har nogle år på banen. Ja. Men op mod en million koster en ny svævefly. Ja. Ja. Nej, så. Det er det ikke. Det er dyrt materiale, og I har en hel del herude, kan jeg se. Ja, det har vi faktisk. Har jeg tror, vi har 17-18 stykker. Ja. Så der kunne faktisk godt være en tilførsel af nye medlemmer. Ja. Så det kan vi jo egentlig godt slutte af med herfra, ja. At man kan bare komme an. Ja, det er præcis. Så der er gode folk til at tage imod herude. Det har vi i hvert fald. Vi har mange instruktører, og vi har mange... Der kan bringe tingene videre for de der melder sig ind. Ja. Og som du nævnte, altså det er prismæssigt overkommeligt. Ja. Det er det og faktisk. Så er der en anden ting, vi også lige skal nævne, alles grænsen nedad og op. Ja. Hvad altså det mystiske er, når man sammenligner med andre ting, når man skal bevæge sig rundt i samfundet, det er at med svæveflyvning eller i svæveflyvning må man starte med 14 år. Ja, det er helt utroligt. Ja, og hvis instruktøren finder det rimeligt, så må man også flyve alene med 15 år. Ja. I de store fly ja, der, og man kan få certifikat, når man er 16. Ja, ja det burde jo faktisk være noget for unge mennesker. Ja, lige præcis. Det burde det faktisk være, så det vil vi da godt lige anbefale, at man kigger herud og hører lidt nærmere om det. Helt sikkert, ja. Det kan det i hvert fald ikke ske noget. Nej. Så vi holder ikke sådan lidt åbent hus for 10. klasses skolerne, gymnasierne også. Hvert år er der et sommerprogram for Aabenraa Kommunes skoleelever. Ja. Og der er vi med, ja. Og det er tirsdag, jeg kan ikke huske datoen, det er i uge 30, ja. Uge 30. Ja. Og der kommer 10 skoleelever, som tilmelder sig, og så får det en tur. Ja. Medlemmer, kan man og det har vi haft de sidste 4 år, tror jeg det er. Ja. Ja. Det lyder rigtig godt. Men de er så ikke nogle af dem kunne egentlig godt starte, men vi har faktisk ikke prøvet, at nogen har startet som elev bagefter. Nej. Det har vi ikke. Nej. Men det er godt sidde lidt i rygsækken, ikke? Ja, ja. Så de får med i rygsækken, og som de så kan tage op på et eller andet tidspunkt, fordi det er jo også noget med at de får løsredet de der 600-700 kroner om måneden, ikke? Ja, ja. Som det så immer væk også koster, ikke? Men det er som sagt ikke dyrt, hvis man går til ridning eller golf eller hvad der ellers skal til. Og mange unge mennesker skal jo have sådan et nyt sæt bukser der hver måned, og det koster vel også 600 kroner. Det er jo herude, adresskoden, den er ret fri. Ja, det må man og sige. Et alsidigt plan. Ja, ikke? Ja, det er rigtigt. Ja. I gamle dage var der flere, som gik rundt i aflagte militære flyvedragter og sådan noget med fine mærker på, sådan noget, men det gør man ikke så meget med. Men nogen siger så, at nogle af de der moderne flyvedragter, man kan få, de er sådan meget behagelige. De er kølige, når det er varmt, og varme, når det er koldt. Ja, ja, lige præcis. Ja. Og så har vi jo en speciel hat. Som du muligvis har bemærket. Ja, det har vi nok fået med på billederne. Ja, ja, som vi kalder en termikhat. Nå, okay. Ja, sådan en bøllehat nærmest. Ja. Fordi at når vi sidder under det der plexiglas i skarp solskin, så bliver det altså rimelig varmt for hovedet. Ja. Ja. Så. Men vi siger tak, fordi at vi måtte komme her og være med hele dagen faktisk. Ja. Det er jo rigtig mange timer. Ja, men så altså... I har holdt ud, og vi har holdt ud. Tak for det. Ja, men vi siger også tak for, at I vil kigge herud, fordi vi er interesseret i at gøre folk interesseret i at blive svæveflyver. Fordi det er fantastisk at sidde deroppe og nyde udsigten og spændingen. Jeg kan godt sige det. Jeg kan godt sige det, helt ærligt. Det var fantastisk. Ja. Det var og du blev ikke rundtosset der, I drejede lidt rundt i termikken? Han prøvede mig jo lidt af, tror jeg. Ja, ja. Jeg havde fornemmelsen, at han ville lige prøve mig lidt af, hvad jeg kunne holde til. Ja, okay. Men det var en god oplevelse, en rigtig god oplevelse. Ja, okay. Tak skal I have. Ja, velbekomme. Afslutningsvis skal det nævnes, at Aabenraa Kommune har planer med området, hvor flyvepladsen har ligget i 40 år. Hvilket naturligvis giver klubben udfordringer, ud over det at komme op at svæve.